Velkommen til ANTV, hvor vi sætter fokus på psykiatri og er tilbage på skærm efter en lang pause på grund af corona. Og i dag har vi besøg af Hanna Kirkegaard. Velkommen til dig. Tak skal du have, Maria. Du er psykoterapeut, coach, foredragsholder og tilbyder også akut og krisehjælp, samt at du har erfaring med forstyrrelser og spiseforstyrrelser blandt andet. Man kan sige, at du kan meget. Men det, vi skal snakke i dag om, det er mere personlige forstyrrelser og spiseforstyrrelser. Det er det, vi sætter fokus på. Hvis jeg starter med at spørge dig, hvor kommer de her forstyrrelser fra, og hvad er kendetegn ved det? Altså, det at have en spiseforstyrrelse er jo en diagnose, og det at have en personlig forstyrrelse er en anden diagnose. Inden for spiseforstyrrelser, der har vi fire forskellige meget udbredte spiseforstyrrelser, som er anoreksi, bulimi, overspisning, eller det man kalder BED, binge eating, og ortoreksien. Og inden for personlighedsforstyrrelser, der findes der faktisk 11 forskellige forstyrrelser. Og det er egentlig meget konkret, som man siger det, det er en forstyrrelse i personligheden. Og nogle af de mest udbredte personlighedsforstyrrelser, det er det, vi i gængs tale kalder borderline. Det er også den evasive ængstlige, som mange kvinder lider af. Når vi taler om mænd og personlige forstyrrelser, der er mange, der lider af den tvangsprægede og den narcissistiske, samt det, vi i gamle dage kaldte den psykopatiske, som nu i dag kaldes dysocial personlige forstyrrelser. Når du deler de to sammen, har det noget med hinanden at gøre? Som sådan har de ikke, men min erfaring er faktisk, at mange, der har en spiseforstyrrelse, også nogle gange lider af en personlig forstyrrelse. Men man kan sige, for at få en personlig forstyrrelse, så handler det om, at man har nogle forstyrrelser i den måde, man relaterer sig til andre. Så for at udvikle en personlig forstyrrelse, så skal man ligesom opleve noget i sin opvækst, i relation til de nære, altså ens forældre ofte, omsorgspersoner, dem, der skal tage sig af en. Og deri, der kan der være, at der sker nogle voldsomme ting, nogle traumatiske ting. Det kan være fysisk og psykisk overgreb, vold osv. Men for at udvikle en personlig forstyrrelse, så skal du også have en vis disponerethed i det, i dine genetiske materiale. Fordi undersøgelser og erfaring viser, at der er ca. 50%, der disponerer en til at udvikle det, men der er også 50% i det psykosociale, det miljømæssige og det relationelle. Det er en kombination i begge to. Ja, der skal trigge det. Det er jo personlighedsforstyrrelse, men hvis vi skal se på spiseforstyrrelser, igen er der noget, der disponerer, noget, der fastholder, og også noget, der udløser det. Og igen, der har vi at gøre med noget genetik, altså at man skal have en vis form for sårbarhed. Man har måske nogle lidt tvangspræget personlige stræk. Man har måske også en disponerethed for at være meget bekymret og angst. Men igen, hvis man er et velfungerende, forholdsvis velfungerende ung menneske, og man har en god opvækst, og der ikke ligesom sådan sker noget, så vil man formentlig ikke udvikle en spiseforstyrrelse. Der skal ligesom være noget, der udløser det. Og det kan være en svær skolegang, noget mobning. Det kan være, at man oplever et stort skift, ens forældre bliver skilt, og man skal måske flytte til en helt anden landsdel. Eller det kan også være voldsommere ting, altså traumer, og igen fysisk og psykisk. Det vil sige, der skal noget til at sætte det i gang, kan man sige. Ja, det skal der. Det skal der. Det skal der. Hvor tidligt kan det komme? Nu siger du, at det kan være, man kan være unge, man kan være lidt ældre og voksen, men hvor tidligt har man sig tendens til at udløse det her? Når vi snakker om spiseforstyrrelser, som i hvert fald anoreksi og bulimien, så er min erfaring, og det viser jo al forskning også, at det er i teenageårene, det ofte igangsættes. Det er der, tankerne kommer om, at det her det kan være en strategi. For det er det, man skal forstå, at spiseforstyrrelse, det er altid en strategi i forhold til at håndtere noget, som er svært. Det kan være nogle følelsesmæssige ting. Det kan være en situation, der kan være svært. Det kan være et lavt selvværd. Men hvis man kan fokusere på det at tabe sig, eller måske gå meget op i træning osv., så har man ligesom flyttet et fokus væk fra noget følelsesmæssigt, der er svært. Men teenageårene, anoreksi og bulimi, ja,
overspisning, som også er en meget udbredt spiseforstyrrelse, men man kalder den faktisk lidt de voksnes spiseforstyrrelse, fordi ja, at det var også lige det, jeg skulle sige, ja, fordi jeg kender også mange sådan lidt i voksen eller der døje med det udfordring, at det spiser, ja, eller hyggespisning. Eller ja, hyggespisning. Meget. Altså man kan jo sige dybest set, at hvis man vejer for meget, så har man vel i en eller anden udstrækning overspist. Men det er ikke nødvendigvis, at man kan stille diagnosen overspisning, fordi man skal jo også have nogle, hvad skal man sige, noget skyld og noget skamfølelse, og man skal have ligesom være inde i et destruktivt mønster med det. Men mange udvikler det i starten af 20'erne. Og i min praksis, der har jeg rigtig mange overspisere i terapi, som er i 20'erne, slut 20'erne, 30'erne, 40'erne, men sågar også 50'erne og 60'erne. Hvor det handler om anoreksi og bulimi, jamen der er de typisk i 18, 19, 20 år, når de starter terapi. Nu har du nævnt fire forskellige forstyrrelser, hvad det angår. Spiseforstyrrelser fra anoreksi og bulimi, og de to. Overspisning og ortoreksi, det betyder, at man er meget optaget af at spise rigtigt og sundhedsmæssigt korrekt. Og i det kan der være en masse regler og restriktioner. Når jeg nævner de her fire, så vil jeg spørge, hvorfor en af dem mest, lad os sige Danmark, hvorfor en af dem er mest typisk hos folk, hos unge? Er der anoreksi, man møder dem flest? Altså hvis vi skal se på tallene, så er det jo flest, der lider overspisning i Danmark. Det er det. Og heldigvis så er det jo så også blevet sådan for nyligt, at den spiseforstyrrelse blev optaget i det danske diagnosesystem om sider. Og det har taget mange år at få den anerkendt som en anerkendt diagnose. Men det er primært den, som de fleste lider af. Man kan sige, at det er nok et overtal af mænd, der lider af den, men det er mest kvinder, der går i terapi med den. De fleste af de mennesker, jeg ser i min praksis, det er kvinder. Men jeg vil så sige, at der har været igennem her de sidste 4-5 år en stigning, hvor jeg faktisk ser flere og flere mænd komme med problemet en spiseforstyrrelse. Og de unge mænd er især rigtig gode til at tage hånd om at få hjælp. Men når man har overspisning som en forstyrrelse, handler det om mad, eller handler det om noget andet? Ja, det kan man jo. Det er jo et tricky spørgsmål, Maria, fordi selvfølgelig handler det om mad, fordi mad er strategien til at dulme en følelsesmæssig tilstand, som er svær. Så det er klart, maden er redskabet til at finde ro. Men det handler selvfølgelig på psykologisk plan handler det ikke om mad. Det handler ikke om, at disse mennesker er mere grådige eller mere, har måske mere lyst til mad end så mange andre. Men det handler om, at det er en afhængighed for ligesom at dulme følelsesmæssigt psykisk ubehag. Det kan være erindringer, traumer, ting, man ikke har redskaberne til at bearbejde. Så derfor er man nødt til så at sige at flygte hele tiden. Og deri der bruges maden til ligesom at flygte. Så jo, det handler selvfølgelig om mad, at mad er redskab, mad er, man er afhængig af mad for at få ro. Men det handler ikke som sådan om, at det kunne også have været andre ting. Det kunne også være, at personen har brug for at drikke, eller tage stoffer, eller ryge, eller et eller andet. Ikke også? Altså, det er en afhængighed på lige fod med så mange andre ting. Har du et tal på, at ud af de fire forstyrrelser, spiseforstyrrelser, hvorfor en af dem kan man hurtigst komme ud af, eller hvad for en af dem er sværest at komme ud af det? Ja, jeg har ikke et tal, men jeg har en generel erfaring, og det er jo hurtigere, eller hvad skal man sige, jo yngre man er, at man kommer i gang med behandling, jo større chance er der for at blive rask. Det er klart, hvis du har lidt af en spiseforstyrrelse i 20 eller 25 år, og du er midt i 40'erne, og du starter terapi, så bliver det rigtig, rigtig svært. Men igen, alt kan lade sig gøre, hvis man er motiveret, for at forandre noget og flytte sig, så er alt selvfølgelig muligt. Men det er klart, at jeg vil sige, jeg ser en større, hvad skal man sige, succes i, at man kan flytte ting, jo yngre man er. Altså hvis man starter i 20'erne eller i 30'erne og tager hånd om det. Fordi jo længere tid, du har haft en spiseforstyrrelse, jo mere normalt er det blevet at have en, sådan er mit liv. Og jeg hører utrolig mange, der siger, jeg tror ikke på, at jeg nogensinde kan blive fri af det her. At have levet med det så lang tid. Det er blevet en del af deres identitet. Så det er også noget med at gå ind og flytte med nogle kognitive betonklodser ind i deres hoveder,
Fordi tankegangen er blevet så utroligt præget af det spiseforstyrrede. Det må jeg, det må jeg ikke, det skal, og det skal jeg ikke, osv. Du nævnte noget interessant med at blive motiveret til at starte et sted med at søge hjælp. Mm. Hvordan er det at blive motiveret? Altså, hvad skal man gøre for at blive motiveret, kan man sige, til at søge hjælp? Jamen, man kan jo sige, hvis det liv, man lever, forringer ens livskvalitet så utrolig meget, man har det dårligt med sig selv, man har det dårlige relationer, man har måske svært ved at klare sin hverdag, sit studie, sit arbejde, man har måske ikke kunne gennemføre et studie eller arbejde. Det vil sige, på så mange forskellige parametre bliver man ramt af at forringe livskvalitet. Så sidder man der, og så tænker man, det her liv, som jeg har nu, det kan jeg ikke leve med resten af mit liv. Og lige præcis der skal man jo på en eller anden måde få rejse op fra sofaen, eller hvor man nu er, og så finde ud af, hvem kan hjælpe mig, hvor kan jeg få behandling. Fordi det er det udgangspunkt, man er i, der skal være så negativt, for at man siger, nu er jeg simpelthen motiveret og parat til at flytte mig og få hjælp og behandling og forandring. Jeg tænker på, det er meget flot beskrevet, når du siger alt det her, men jeg tænker på, kræver det ikke en slags sådan styrke eller ressource ind i sig selv for at nå dertil, at på egen hånd sige, nu skal jeg søge hjælp. Hvad så med de unge eller de mennesker, der ikke har de styrker? Hvad skal man så gøre? Det, man kan gøre, fordi den første vej ud af en spiseforstyrrelse, det er at sige det til et medmenneske. Mm-hmm. Det er det allerførste skridt. Det kunne være en veninde, en ven, en mor eller en far, ældre, eller en læge. Det, at man siger det højt, det forpligter også en selv. Og at den vej, så kunne det jo være, at man havde en ven eller veninde, som ville hjælpe med at kigge på nettet. Jeg har utrolig mange klienter, som hvis søster eller mor eller far eller en eller anden arbejdskollega faktisk har hjulpet dem til at finde min hjemmeside og måske få booket den første tid, eller måske komme med hen i venteværelset. Mange er utrolig nervøse til at starte med, hvilket er naturligt, ikke? Så sig det højt er det første skridt. Sig, der er noget, jeg ikke kan finde ud af her. Der er noget, der forstyrrer mig. Der er noget, der plager mig dag og nat. Selv når jeg drømmer, så vender det her tilbage, ikke også? Det her med, hvorfor skal det være så svært at spise normalt? Det vil sige at råbe højt, eller sige det højt til nogen, det er det første skridt. Det kunne være det første skridt, hvis man ikke selv kan sætte det i gang. Og hvad for en rolle har omgivelserne? Hvad skal de være opmærksom på? Lad os sige, hvis mit barn har nogle tendenser til overspisning eller noget af de andre tre, hvad skal jeg være opmærksom på som mor? Ja, altså det, at man har et barn, eller man ser har et ung menneske i sin omgangskreds, som har en spiseforstyrrelse, det kan jo vise sig på mange forskellige måder, fordi der er en ting, du skal vide, det er, at man kan ikke nødvendigvis se det på mennesker, at de har en spiseforstyrrelse. Man kan måske godt sige, en overvægtig, hun er overspiser, men det er hun ikke nødvendigvis. Du kan også se en meget slank person, som spiser meget, men når man tænker, har hun noget? Nej, ikke nødvendigvis. Mange, der lider bulimi, de er ret normalvægtige. Du vil ikke kunne se det. Men du skal kigge på nogle andre ting, og det kan være en tendens til at sige nej til mange sociale ting, tendens til at isolere sig meget, tendens til at have mange regler og restriktioner i forhold til mad. Det kan være en løbende mistrivsel i forhold til personens liv i det hele taget. Og måske også depressivitet og angst, fordi det er sidesymptomer, det er at have en spiseforstyrrelse. Ja. Så det er sådan nogle ting, man skal kigge på. Selvskade, det er ikke noget, der hører til. Jo, altså det kan også være selvskade nogle gange. Det er der nogle spiseforstyrrede, der også lider af. Ja. Okay, det vil sige, omgivelserne har en stor rolle. Omgivelserne kan så at sige sætte det hele i gang og redde et menneskes liv på mange måder, psykisk og socialt. Så det handler om at parkere frygten for at blive afvist, når man nævner det, der er svært at nævne. Og det er vigtigt, at man ikke fokuserer alt for meget på, jeg synes ikke, du spiser så meget, eller jeg synes godt nok, du spiser meget. Det kan være noget, man er nødt til at italesætte også. Men det er vigtigt, at man siger, jeg har en fornemmelse af, har du det egentlig godt for tiden, eller er der noget galt,
Er der noget, der forstyrrer dig? Er der noget, der går dig på? Har du lyst til at tale med mig om det? Det kan også være, at mange personer er meget lukket i forhold til at erkende det over for sig selv i lang tid. Så en måde kunne også være at invitere personen med til et foredrag. Og sige, jeg skal til et foredrag om spiseforstyrrelse, har du lyst til at tage med? Det kan også være en vej ind. Jeg tænker på, at når man har fundet ud af, at man har der udfordring med sin egen hjælp eller med omgivelser, og så søger man professionel hjælp. Kommer man for eksempel til en som dig og starter så en forløb. Ja. Og så kommer man ud af det forløb, og så kan den unge person eller den klient, hvad skal man så gøre efterfølgende? Fordi det forløb, det var jo ikke hele livet. Det er jo et bestemt periode. Mm. Og så står man der igen på egen hånd. Mm. Hvor meget ansvar lægger det på personens selv, om man søger hjælp bagefter? Men det er jo lidt ligesom jeg siger, at hvis man har ondt i ryggen, og man har en skade, fysisk skade, så går man måske til en fysioterapeut i en periode og får nogle øvelser til at, har jeg prøvet meget. At hjælpe dig til at, okay, hvis jeg laver de her øvelser hver dag, så får jeg mindre og mindre ondt i ryggen. Det samme er det med psykoterapi. Når man er i et forløb, og når man skal have behandling og terapi i forhold til at slippe sin spiseforstyrrelse, så er det meget vigtigt, at man forpligter sig over tid. Man kan ikke løse noget på 2-3 gange. Terapi er ikke et hurtigt fix. Det skal man se som et udviklingsforløb, hvor man skal lære en masse nye ting. Og så på samme måde med rygskaden, så skal man lære nogle nye strategier til, hvordan bakker jeg mig selv op med nogle bedre tanker. Øvelser. Måske. Øvelser. Fordi vi mennesker, vi består af tanker, følelser, krop og følelser. Ikke også? Så vi skal have hele spektret af det her med som menneske. Så man kan sige, at et terapiforløb handler om at få opbygget en rygsæk, som man så kan tage med sig ud i livet. Fordi terapi virker kun, når man integrerer de ting, man lærer i terapien, ved at integrere det i sit liv, i det praktiske liv. Man skal samarbejde en del, både med sig selv og med det redskab. Jo, man skal selv ud og øve og prøve at finde ud af, okay, den her situation, så plejer jeg at gøre sådan og sådan, eller jeg har svært ved at sætte grænser, så jeg trækker mig. Hvor jeg vil gerne udfordre mine klienter til, hvordan vil det være at kunne sætte grænser uden at blive vred, for eksempel, som du plejer at blive? Eller hvordan vil det være at stå op for dig selv, når det virkelig gælder? Så nogle ting, som man kan sige, når de er færdige, så ja, de står på egen hånd, men det gør de jo sådan set hele tiden. Fordi i terapien, der snakker vi om det, der er vigtigt og svært, og de får nogle redskaber og øvelser. Men det store arbejde, det ligger jo hos dem selv. Efterfølgende. Undervejs også. Undervejs også, selvfølgelig. Ja. Som jeg nævnte i starten, vi kan ikke komme udenom den her krisetid og det her coronatid, som ramte både os og resten af verden. Ja. Hvordan har du oplevet i så kort tid, selvfølgelig vi er stadig over endnu, men hvordan har du oplevet, siden samfundet begyndte at leve igen? Ja, det har været en meget, meget speciel tid, også i min psykoterapeutiske praksis her de sidste 2-3 måneder. Da hele landet lukkede ned der omkring 11-12. Marts, der var der rigtig mange af mine klienter, der var i forløb, som har alvorlig spiseforstyrrelse, alvorlig depression, angst, traumer osv., som i første omgang aflyst. Men det var nu et meget kortvarig, tendens i min praksis. Fordi jeg oplevede faktisk, og jeg har faktisk aldrig haft så travlt her siden den 12. marts som nu, indtil nu. Og der har været en stigning af efterspørgsel og behandling af spiseforstyrrelser. Overspisning har været et stort problem. Var der online behandling? Jeg har haft både online, men i min praksis, der er det jo også, der har vi selvfølgelig fra myndighederne været anbefalet at lukke al unødig praksis ned. Men det kan, hvis man har en alvorlig depression og en alvorlig spiseforstyrrelse, så vil jeg se det som livsnødvendigt at vedligeholde terapiforløbet. Så jeg har selvfølgelig enkelte haft i min praksis, hvor vi har siddet med 2 meters afstand, og der har været ekstra rengøring og afspritning, og desværre ingen håndtryk og knus i 3 måneder. Har det taget mere hårdt på det her folk? Det har været rigtig svært for mange, ja.
det har det. Men mange har haft lyst til at komme i min praksis, ikke? Også fordi det har været så isoleret. Så jeg har jo oplevet en stigning af spiseforstyrrelse, især overspisning, men også mange eksistentielle problemstillinger som håbløshed og uvished og magtesløshed. Hvor længe skal det her blive ved? Hvad er det her? Hvornår får jeg mit liv, min hverdag tilbage? Hvornår bliver alting normalt igen? Og så videre. Så, men også en øgning i forhold til angst. Og også bare sådan en bekymring i det hele taget. Og man kan sige, at det at være bekymret i den her tid, er jo ikke på nogen måde psykisk mærkeligt. Fordi som Svend Brinkmann, han siger, det er ikke nogen psykisk sygdom at bekymre sig, når der rent faktisk er noget at bekymre sig om. Og det har vi jo alle sammen haft. Men hvis man er et afbalanceret, sundt menneske, så kan man godt håndtere det her. Jeg er selv meget positivt og optimistisk menneske, så jeg har hele tiden tænkt, at det skal nok blive godt igen. Men hvis man i forvejen er psykisk sårbar, og statsministeren går på og siger, nu skal I blive hjemme, og I skal være for jer selv, og I skal passe på, så er det jo svært at sige til den, der i forvejen lider af angst. Der er ikke at noget, du der ikke er skal for. Være bekymret. Ja, lige præcis. Så det har været rigtig, rigtig hårdt. Det har det. Hvad kan vi forvente i fremtiden? Kommer der flere klienter eller borgere, der... Ja. Reagere på det her? Det er jeg helt overbevist om, desværre. Jeg tror slet ikke, vi har set reaktionen på alt det her endnu. Vi har ikke set det værste endnu. Desværre har man jo i det offentlige system set eksempler på, at det har været en nedgang i henvendelserne. Ikke også? Og jeg tror, der sidder rigtig mange mennesker derhjemme, som er utrolig bange og angste for overhovedet at agere og handle. Og jeg vil tro, der kommer et årlangt problem, der hedder eftervirkning af corona-angst. Og de eftervirkninger, der har været af hele de her forløb. Så ja. Du forventer, at der kommer en bølge? Ja, der kommer en stor, stor bølge af angst, desværre. Ja. Der findes, som sagt, mange forskellige behandlingsmetoder eller muligheder i Danmark for folk, der har lidt udfordringer psykisk. Ja. Som nogle gange betaler man selv, henvender man selv, eller nogle gange bliver man henvist gennem sagsbehandler. Men efter din erfaring i mange år, mangles det noget i vores samfund, i vores system til de mennesker, uanset hvad for en alder man har, kunne vi gøre det bedre som samfund for folk, der har psykisk udfordring? Absolut er der noget, der kan gøres bedre. Det er der ingen tvivl om. Ja. Fordi nu har jeg praktiseret terapi i min egen praksis i 10 år, og på grund af det har jeg naturligvis utrolig meget erfaring, og jeg har mødt utrolig mange mennesker med en spiseforstyrrelse. Og jeg har også ofte haft klienter, som har været henvist til det offentlige system, altså Center for Personlig Forstyrrelse, har været i forløb derude. Og det, jeg ofte hører, det er, at det er svært, hvad skal man sige, at få hele pakken med i behandlingen derude. Altså, de har utrolig... Hvad mener du med hele pakken? Det er, at de har meget fokus på vægtøgning og mad og kostplaner osv. Og hvad skal man sige, det lægelige fysiske. Og plus at de også er meget ops på, at de synes ikke, at klienten skal gå andre steder. Nogle gange har jeg også hørt, at de har fortalt, at for eksempel tilbydes de ikke terapi, psykologsamtaler, før de ligesom har en normal vægt, fordi at de har den overbevisning, at klienten ikke kan profitere af terapi, før personen er normal vægt. Og det er også rigtigt nok, at personer, der er undervægtige, har... kognitiv mangler og mangel på kræfter, overskud osv. Det er klart, at mange af mine klienter, de taler utroligt dårligt om Center for Spiseforstyrrelse, fordi deres fokus derude er jo det fysiske og vægtøgning. Det er klart, vi kan ikke adskille det, fordi du kan ikke blive fri af en spiseforstyrrelse, hvis du er, at du ikke får et normalt forhold til mad, eller du får en normal vægt, kan man sige, ikke også? Så det er klart, at noget af deres negative omtale af Center for Spiseforstyrrelse handler også om deres egen indre modstand. Men jeg tænker jo, at det ene udelukker jo ikke det andet. Så jeg synes, at det kunne være dejligt, hvis det offentlige system var lidt mere åben over for, at
jamen, du kan være i forløb her, hvor vi har fokus på dit fysiske helbred, din kost og mad, og så kan du stadigvæk gå ved en privat praktiserende psykoterapeut og få nogle gode samtaler og forstå dig selv noget bedre og være med til at nedbryde den der indre modstand mod forandring, som de jo også har mange gange. Det, jeg tænker på, det er, at når de mener, at personen skal komme til normal vægt, tager det ikke nogle gange lang tid? Jo, det gør det. Det gør det. Og det så kommer det i pause i, kan man sige, behandling, tænker jeg, eller hvad? Jo, altså det er jo klart, at man er jo ikke fri af en spiseforstyrrelse, hvis man er undervægtig. Nu snakker vi anoreksien, ikke også? Og man er jo heller ikke fri af en spiseforstyrrelse med bulimi, hvis man bliver ved med at kaste op. Og man bliver ved med at måske at overspise og undvære en masse mad dagen efter. Eller man kompenserer ligesom måske med opkast, træning osv. Det er det værd. Man er jo heller ikke fri af en overspisningsdiagnose, hvis det er, at man har gentagende overspisninger hver uge. Og at man, hvad skal man sige, i det hele taget er depressiv og ked af det konstant. Men det, du mener, det er, at hvis man kombinerer begge to sammen, så får man det optimale resultat. Ja, absolut. Det har jeg i hvert fald erfaring med, at der er nogen, der har været i forløb, hvor de så samtidig har gået i samtaleterapi hos mig. Og det synes jeg har fungeret rigtig fint. Helt sikkert. Så begge dele kan jo hjælpe hinanden, og det ene udelukker ikke det andet, tænker jeg. Yes. Det var faktisk en rigtig godt forslag, tænker jeg. Rigtig pointe i det. Og jeg vil sige, at det blev så det sidste fra dig. Vi har ikke mere tid, desværre. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kom her, og vil gerne fortælle os en hel masse om forstyrrelser og spiseforstyrrelser. Og til jer siger, som I kan høre, det er en langt sej kamp, som man ikke selv kan gøre det overhovedet. Men omgivelserne, os, forældrene, venner, kærester og samfundet generelt har også et ansvar, som vi skal leve op til. Og råb højt lige så tidligt I kan, så kan I få den optimale behandling. Tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang.